Book 2. Fire. Fire i skolen. I skolen. Hvor er vi? Hvor er vi? Vi er i skolen. Vi er i skolen. Vi har undervisning. Vi har undervisning. Det er eleverne. Det er eleverne. Det er læreren, det er læreren, det er klassen, det er klassen. Hvad laver vi? Hvad laver vi? Vi lærer, vi lærer, vi lærer et sprog, vi lærer et sprog. Jeg lærer engelsk, jeg lærer engelsk. Du lærer spansk, du lærer spansk. Han lærer tysk. Han lærer tysk. Vi lærer fransk. Vi lærer fransk. I lærer italiensk. I lærer italiensk. De lærer russisk. De lærer russisk. Det er interessant at lære sprog. Det er interessant at lære sprog. Vi vil forstå mennesker. Vi vil forstå mennesker. Vi vil tale med mennesker. Vi vil tale med mennesker.